Ja, altså, hvis man ser på, hvilke udfordringer de digitale medier skaber, så kan man sige, at de skaber i virkeligheden de vigtigste af de indirekte udfordringer. Fordi på den ene side kan man sige, at med de digitale medier, så er den horisont, vi lever inden for, ikke længere lokal eller national, så er den global. Og det betyder, at pludselig, eller ikke pludselig, men altså i løbet af ikke så mange år, opdager man som borger i Danmark, at man er verdensborger, ikke? At man er borger i et verdenssamfund. Fordi de ting, der sker i Egypten, eller i Tunesien, eller i Sri Lanka, eller i Japan, har næsten den samme effekt på os, som det, der sker i København, eller i Aarhus, eller i Aalborg. Så vi er blevet verdensborgere, og man skal altså kunne være verdensborger. Det vil sige, at man skal altså have et verdensborgersind, om man så må sige, eller et ansvar som verdensborger. Det er den ene ting. Og den anden ting er, at det jo også betyder, at det arbejdsmarked, vi arbejder på, pludselig ændrer sig. Fordi hvis man ser bare nogle generationer tilbage, så var det jo helt typisk, at sønnen og datteren overtog det arbejde, som faren og moren havde, hvis moren ellers arbejdede. Fordi man altså var del af et lokalt arbejdsmarked. I dag, hvis man bliver uddannet på en folkeskole og et gymnasium og går på universitetet, ja, så er det et globalt arbejdsmarked, man står med. Så konkurrerer man altså med kolleger i Singapore og i Indien og i Kina. Så både som arbejdstager og som borger, der er man altså udfordret globalt, kan man sige, ikke? Det er to udfordringer. Den tredje er naturligvis så medierne selv. Det er, at man skal kunne håndtere medier, som i deres natur er fuldstændig anderledes, end de var tidligere, fordi de er sociale medier, kalder vi dem, eller personlige medier, og ikke massemedier. Og, altså, man taler på en anden måde i telefonen og i læserbrevet i avisen, end man taler på Facebook, ikke? Og det synes jeg er de tre store udfordringer.